Hallo derude. Ja, så er vi altså tilbage efter en kort jule-nytårspause. Jeg håber også, du derude kom rigtig godt ind i det nye år. Og for ligesom at starte 2019 med en rigtig god og positiv historie, så har jeg altså besluttet, at dagens afsnit, årets første afsnit, kommer til at handle om en af de mere berygtede og brutale diktatorer i nyere historie. Og nej, vi snakker altså ikke hverken om Hitler eller Stalin eller nogle af de der allerede meget berømte kale, som ja, vi allerede ved en hel masse om i forvejen. Nej, i den her forbindelse, der skal vi altså til Afrika. Du husker måske, at vi har været i Afrika før, da vi kiggede på kannibalkejseren Bokassa. Den video kan jeg sagtens anbefale at se, hvis du ikke allerede har gjort det. Det er altså en ret så vanvittig og grotesk historie. Så ja, den skal jeg nok lige smide et link til, så du kan tjekke den ud, hvis du ikke allerede har gjort det. Men i videoen om Bokassa, der var vi altså i den centralafrikanske republik. I dag, der tager vi til Uganda. Her skal det nemlig handle om Idi Amin. Idi Amin, han var politiker, han var militærofficer, og så blev han også senere præsident i Uganda. Og det var netop i forbindelse med hans præsidentperiode, at han fik tilnavnet Slagteren fra Uganda. Og det var der selvfølgelig en god grund til. I de 8 år, han sad som præsident, der nåede han nemlig at slå omkring 300.000 mennesker ihjel. Nogle kilder mener faktisk, at det nærmere var omkring 500.000. Men hvad ved vi ellers om Slagteren fra Uganda? Det, kære venner, skal vi se nærmere på nu. Idi Amin, han kommer til verden en gang mellem år 1923 og 1925. Og grunden til, at jeg siger det, det er, at der ikke er nogen, der med sikkerhed ved præcis, hvornår han blev født. Det blev der nemlig ikke ført regnskab med i den stamme, han kom fra. Ikke desto mindre, så ved man, at hans far var muslim og fraskilt hans mor, som efter sigende var en smule løs på tråden. Derudover lå det aldrig rigtigt i kortene, at lille Idi Amin skulle blive akademiker, have en længerevarende uddannelse osv. Allerede fra barnsben havde han nemlig svært ved at gennemføre skolen, og dem omkring ham, de var enige om én ting. Nemlig, at han var dum som en dør. Men heldigvis for ham, så havde han ret god fysik. Udover at han var ganske høj, han var 1,93 høj, så var han også ret muskuløs. Han var stærk, var god til sport og var generelt meget atletisk. Og det var altså blandt andet hans fysik og atletiske krop, som fik ham ind i den britiske hær i år 1946. Jeg skal selvfølgelig huske at nævne, at da Idi Amin han kom ind i den britiske hær, der var det dengang Uganda var koloniseret af England og var under engelsk styre. England havde dog planer om at gøre Uganda uafhængigt, og i løbet af 1950'erne, der indledte man en demokratiseringsproces, hvor den første premierminister i Uganda skulle vælges. Og det blev altså Apollo Milton Obote, som blev valgt af folket som Ugandas første premierminister. Og årsagen til, at jeg lige var nødt til at nævne det, det var fordi, at Obote han faktisk endte med at bane vejen for, at Idi Amin kunne blive præsident. Obote var nemlig ikke specielt god til det her med at være premierminister. Blandt andet så rodede han landet ud i store økonomiske problemer i et fejlslagent forsøg på at indføre socialistiske ideologier. Ikke mindst fordi der var utrolig meget korruption i hans regering. Det betød, at Obote han blev ret upopulær i befolkningen, og det udnyttede Idi Amin altså. Imens Obote han havde været premierminister, så havde Idi Amin nemlig fået en ret høj position i militæret. Men det var altså ikke nok for ham. Han ville være den person, der besad mest magt i hele landet. Og da muligheden præsenterede sig, og med hjælp fra militæret, som støttede ham, så greb han magten i år 1971, imens premierminister Obote var ude af landet. I samme åndedrag, som han overtog magten, der indledte Idi Amin sit brutale diktatur. Noget af det første, han indførte, det var, at alle dem, der var kommet til landet under det engelske koloniherredømme, de nu skulle ud igen. Her var blandt andet tale om en større gruppe asiater, omkring 50.000 indere og pakistanere. De fik 90 dage til at forlade Uganda, og de måtte kun tage de ting med, som de selv kunne bære. Derudover lagde Idi Amin ikke skjult på sin forkærlighed for nationalisme, og at han blandt andet var inspireret af Hitler. Han var stærkt imod jøder, hvilket inspirerede ham til at hjælpe den palæstinensiske frihedsbevægelse, da de kaprede et fly med 105 jødiske gidsler. Han var også ret åben omkring sine ambitioner og også planer om at invadere Israel, hvor realistiske eller urealistiske de planer så end måtte være. Og det var altså ikke det eneste, for i de 8 år, han var ved magten, der myrdede han alt lige fra ministre og dommere og journalister til kristne og udlændinge,
politiske modstandere og nogle gange hele stammer af rivaler. Mange af dem de endte som føde for krokodillerne i Nilen. Men Idi Amin han slog altså så mange ihjel, at selv krokodillerne de ikke kunne følge med. På et tidspunkt var der så mange lig, at soldaterne de måtte til at fiske de lemlæstede kroppe op igen og smide dem nær en anden dæmning i frygt for, at sluserne ville blive stoppet til. Noget som Idi Amins soldater de også brugte flittigt, det var selvfølgelig tortur. Og selvom der ikke er særlig mange tilbage i live til at fortælle om, hvilke torturmetoder de brugte, så ved man, at flere fanger fik akillessenen skåret over, så de ikke kunne flygte. Udover sine mange meget brutale gerninger, så gjorde Idi Amin også nogle andre ting. Blandt andet så dikterede han, at hvide embedsmænd skulle bære ham rundt i en stol i hovedstaden Kampalas gader. Det var blandt andet ment for at ydmyge dem, men alle vidste også godt, at det i lige så høj grad handlede om hans enorme storhedsvanvid. I 1976 der gjorde han blandt andet sig selv til livsvarig præsident. Og ikke kun det. I et radioprogram der fik han radioverden til at kalde sig Hans Excellence. Livsvarig præsident, feltmarskal Al-Hajj, Dr. Idi Amin Dada, herre over alle dyr og fisk i havet og erobrer af det britiske imperium i Afrika generelt og specielt i Uganda. Og fordi det selvfølgelig ikke var nok, så tildelte han også sig selv en hel masse medaljer. Til sidst så havde han så mange medaljer, at det næsten ikke kunne være på hans tøj. En af de medaljer, han var mest stolt over at have fået, af sig selv, det var Victoria-korset. Victoria-korset bliver nemlig tildelt den, der har opnået den højeste hæder i det britiske militær. Og udover alle sine flotte medaljer, så lagde Idi Amin heller ikke skjul på sin enorme formue, når han brugte kæmpe summer penge på vanvittige fester, dyre biler og store palæer. Men det stoppede ikke her. For selvom Idi Amin han afskyede England på grund af den her kolonialistiske fortid, så var han dybt fascineret af Skotland. Og nogle gange så tog han også den her fascination af Skotland ret langt. Blandt andet så forsøgte han på et tidspunkt at få udbredt skotsk musik i Uganda og at få musikere til at iklæde sig traditionelle skotske folkedragter. Da England de så brød alle deres diplomatiske forbindelser med Uganda, der forsøgte Idi Amin så at overtale Skotland til at udskifte deres engelske konge. Og hvem skulle de så udskifte deres konge med? Ham selvfølgelig. Og selvom Skotland aldrig rigtig valgte at sige ja til det tilbud, så valgte Idi Amin alligevel at kalde sig selv The Last King of Scotland. Meget passende, så er hans liv og hans styre også blevet filmatiseret under netop den titel. Det er jo et rigtig god film, så til dig derude, der måske ikke har set den endnu, kan jeg altså klart anbefale The Last King of Scotland. Og tilsyneladende, så var Idi Amin også ret god til det der med kvinder. I hvert fald, hvis man ser på, hvor mange koner han havde. Han blev gift med mindst 6 kvinder. 3 af dem blev han så skilt fra. Og da det var, han blev træt af dem og lod sig skille fra dem, så gjorde han det via en meddelelse i radioen. Han følte sig dog også lige nødsaget til at myrde den ene af sine hustruer, da hun tilsyneladende havde en elsker ved siden af. Amin han nåede dog alligevel at få et sted mellem 40 og 50 børn, mente han i hvert fald selv. I takt med, at Idi Amins styre det bliver mere og mere brutalt, så begynder flere af de omkringliggende lande at droppe deres diplomatiske forbindelser til landet. Det betyder, at Uganda begynder at lide økonomisk, og til sidst nærmest er ved at gå bankerot. I den her periode der er der flere stammer i Uganda, som begynder at få nok af præsidenten. De begynder derfor at gøre oprør mod ham, men han forsøger at ignorere dem. I stedet forsøger Idi Amin at fjerne fokus fra de her interne uroligheder ved at vende blikket mod nabolandet Tanzania, som han havde planer om at erobre ved en militær invasion. Det skulle så til gengæld vise sig at blive noget af en katastrofe. Amins soldater de var i forvejen møgforkælet, så deres arbejde havde i årevis nærmest været som en fest for dem. Det betød også, at de ikke var særlig godt trænet, når de så endelig skulle udføre et reelt stykke arbejde. Derfor kommer det nok heller ikke som en overraskelse, at mange af soldaterne de simpelthen var stangstive, da de gik til angreb på tropperne fra Tanzania. Og det her miserable og fejlslagne forsøg på at invadere landet, det gav hurtigt bagslag. I stedet begyndte Tanzania at gå til modangreb. Det betyder også, at Idi Amin han måtte flygte over alle bjerge for at undgå at blive slået ihjel for sine dumheder. Soldaterne fra Tanzania de nåede også helt ind til Ugandas hovedstad Kampala, hvor de blev mødt af jublende folkemængder. Endelig blev Ugandas befolkning fri for Idi Amins styre, og aldrig igen skulle han sætte sine fødder
på Ugandas jord. Som sagt, så flygtede Idi Amin fra sit land i vild panik og forsøgte desperat at komme ud af Uganda. Han frygtede nemlig for sin egen sikkerhed, og det havde han sikkert også god grund til. Men som en sidste modbydelig hilsen, der gav han sit hemmelige politi ordre om at myrde alle politiske fanger i fængslet. Gulvene de flød med blod. På væggene hængte der kæder med hovedløse lig. På gulvene der lå der torturerede og sønderskudte mænd. Det var et gruopvækkende syn og bare en lille reminder om, hvorfor Idi Amin han skulle få tilnavnet slagteren fra Uganda. Han søgte efterfølgende asyl hos flere arabiske lande. Men der var ikke nogen af dem, der ville tage imod ham, hans koner, elskerinder og mange børn. Det eneste land, der til sidst tog imod ham, det var Saudi-Arabien. En af betingelserne var efter sigende, at han aldrig nogensinde skulle involvere sig i politik igen. Der har været rygter om, at Idi Amin han fik lov at flytte dertil, fordi han havde bestukket saudierne med en masse penge. Men det er aldrig blevet bekræftet, og den fulde sandhed om, hvorfor han fik asyl der, er aldrig for alvor kommet frem i lyset. Og selvom Amin langt fra havde gjort sig fortjent til det, så fik han og hans familie altså både hus og bil og tjenestefolk af saudierne. Det fortsatte resten af hans liv, indtil han døde efter længere tids nyresygdom i år 2003. Idi Amin var altså næsten 80 år om at dø, men det tog ham kun 8 år at dræbe mellem 300.000 og 500.000 mennesker. Det var beretningen om Idi Amin, slagteren fra Uganda. En af de diktatorer, som vi måske ikke taler så meget om den dag i dag, men ikke desto mindre en af nyere tids mest brutale. Der er mere information om Idi Amin derude. Jeg kan klart anbefale at dykke mere ned i nogle af de ting, han sagde og gjorde i løbet af sin præsidentperiode. Det er nogle gange lidt skræmmende læsning. Og hvis du er interesseret i måske lidt mere let fordøjelig information om Idi Amin, ja, som jeg nævnte tidligere i videoen her, så kan jeg også klart anbefale dig at se filmen The Last King of Scotland, som jo handler om Idi Amin, og Forrest Whitaker, som portrætterer Amin i filmen, han gør det altså fremragende. Så det er sådan en klar anbefaling herfra. Men sådan kom vi altså i gang med 2019. Jeg håber virkelig, du nød dagens video. Hvis du gjorde, så kyl endelig et like efter den. Det vil jeg blive super glad for. Og selvfølgelig klik på den der røde abonner-knap for at følge kanalen her. Det koster jo ingenting, og så er du altså sikker på ikke at gå glip af kommende videoer. Og så vil jeg bare sige, som altid, og for første gang i år, tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!